Så trykker jeg lige en lille smule på den her lille dejlige optimist. Dejlige lille muntre sag, der skal minde os om, at den station, vi skal tale om nu, det er station 7. Ja. Så vi har været rundt i mere eller mindre hele cirklen. Vi mangler stadigvæk et par stationer. Men stationen, der hedder 7, og 7'erne og Saddel, det er den, der handler om idéer, har vi valgt at kalde det. Ja, idéer og tænke nyt, og også bevare håbet og optimismen og troen på, at der er lys for enden af den tunnel, vi er i nu. Verden går videre, det bliver godt igen og ja. I den verden. Lige præcis, og godt igen betyder, at det ikke nødvendigvis behøver at være, som det var. Nej. Fordi på station 7 her, og 7'erne i os alle sammen, er åben og nysgerrig og udfordrer os selv på, kan vide, hvad der er rundt om hjørnet, kan vide, hvad den nye Danmark kommer til at byde på, den nye Europa, den nye verden, eller det, som kommer efter det, vi er i gang med nu. Så der er sådan et fokus på, hvad er der ude i fremtiden, der venter os. Og det kan vi jo så af gode grunde ikke vide, det har vi fundet ud af her, og det kan vi ikke vide. Men vi kan i hvert fald have vores forhåbninger og vores optimisme omkring det. Det er også vores evne til at være taknemmelige. Jeg kan i hvert fald mærke, at hvor jeg er taknemmelig for at leve i et land som Danmark i den her tid. Tænk, at vi er så på alle måder så rige, at vi kan passe så meget på hinanden. Tænk, at vi er så heldige, at vores børn kan blive undervist, fjernundervist. Tænk, at vi har et samfund, som står på et fundament så solidt, at vi kan sende milliarder mennesker penge ud til os alle sammen. Altså, der er der noget at være glade for, der er der masser at være stolte af, og altså, der er der. Jeg kan da også mærke i de her dage, men der er nogle ting, jeg bliver simpelthen glad over, hvad vi også ser. Ja, og taknemmeligheden går også på de små ting. Vi snakkede faktisk lige før vi trådte ind i rummet her nu, at vi har vejret at glæde os over. Lige de her dage, som har været de første grounding-dage, den første grounding-uges tid, har det jo været fantastisk vejr. Altså hvis vi ser op mod den blå himmel og trækker vejret lidt dybere ud i den åbne natur, hvor er naturen og livet omkring os jo på den måde skønt. Og det er noget af det, som 7'er-delen i os kan. Men også nye påhit, nye idéer, at som vi har snakket om på de tidligere stationer, det her med at kunne bruge vores IT-viden og vores måde at relatere til hinanden på, bliver jo virkelig udviklet nu, og vi ser, hvad er der ellers af muligheder. Jeg synes også, der er noget i humoren. Altså, der ligger også for eksempel, vi kan lege, altså vi kan stadig grine, altså vi kan. Christina, hun lavede, jeg tror, det er noget, der hedder TikTok, tror jeg, det nye et eller andet applikation, som de unge mennesker leger, hvor jeg tror, det er noget, man skal mime til nogle eksisterende numre, altså hvor de havde fået totalt grineflip, og altså vi kan godt, vi har jo været forbi station 6, hvor vi jo alle sammen snakker om, hvor meget hvor nemt det er at blive nervøs og bange, og altså det her med, at der er noget bedre, eller måske noget bedre i vente. Der er ikke noget, der er skidt, uden det er godt for noget andet. Planeten får måske en tiltrængt pause, forureningspause. Måske opdager vi, at der er nogle ting, der ikke var så vigtige. Vi kan have det fede liv uden at flygte, uden at fare ud i det næste. Så kan vi måske opdage nogle nye kvaliteter i at være mere, end at bare galopere rundt og rejse. Ja, og når du siger rejse, har jeg i hvert fald tænkt på, at det her med, at vi også skal gå på opdagelse i, hvad vi har lige her, lige for næsen. Vi farer jo altid verden rundt og skal opleve alt muligt. Vi ved, hvor mange danskere, der har hentet hjem fra udlandet i de her dage. Hvor mange, der stadigvæk er derude, og tanker selvfølgelig og medfølelse til dem.
Men der er måske en hel masse lige her, vi kommer til at gå glip af, fordi vi har så travlt med altid at skal afsted og skal noget andet. Og det tror jeg er noget, vi måske i høj grad inviteres til at værdsætte nu. Hvad er der lige her omkring os, som er inspirerende, er dejligt, er spændende, kan give os nyt liv på en eller anden led. Når vi bliver fanget i station 7 på den ufede måde, så er det jo der, vi måske alle sammen har mærket, at nej, vi går glip af ting og sager. Jeg skulle have været til Budapest på min julegave og fødselsdag. Det kom jeg ikke. Jeg skulle have været til Dubai og undervise. Det kommer jeg ikke. Vi har alle sammen påsken forestående, hvor vi sikkert skulle have gjort noget. Alt muligt, vi tror, vi går glip af. Nu ved vi jo reelt ikke, hvornår den her film bliver lagt op. Og det er jo i sig selv lidt tankevækkende, fordi hvis den her film bliver lagt op om 14 dage fra nu af for eksempel, hvem ved, at det vi siger nu, hvad det betyder? Ja. Hvad ser vi så ind i? Så det her med, at det skal nok gå, der er... jeg kunne rigtig godt lide, når lægen Peter Geisling han siger, at vi kommer igennem corona. Vi skal nok få bekæmpet. Og det bliver godt igen. Ikke at han er sur, det er jo ikke så meget det, men at vi husker optimismen. At vi husker glæden, taknemmeligheden, er jo det, vi kan lære alle sammen fra station 7. Når vi bliver fanget i det, og især i de her dage, så bliver vi fanget i, jeg keder mig, jeg får lyst til at lave fis og ballade, jeg vil ikke begrænses, så hvis jeg vil ud og se Dronning Louises Bro i København, så går jeg derud, selvom der er mange mennesker. Altså det der med, at vi føler os stavnsbundet, vi føler os fanget hjemme på vores private matrikler, det er jo syvernes store psykologiske udfordring i de her tider. Ja, og netop det, altså som syver vil vi følge vores spontane lyst til at gøre noget, uanset hvordan tingene er omkring os. Men med dit eksempel, Dronning Louises Bro, altså så måske kan vi alligevel få den samme fornemmelse, at vi ikke er gået på Dronning Louises Bro, når nu det ikke er, uden at føle, at det er en restriktion eller et fængsel eller en begrænsning for os selv. Og der er jo en hårfin balance i Syverstationen, også i forhold til at lade os, kan man sige, tage med af underholdningen. Der er sikkert mange af os, der sidder og ser film og serier og hvad vi ellers mundrer os med, som en virkelighedsflugt et eller andet sted fra alt det sørgelige og tunge, der foregår. Samtidig er det også noget, der danner netop det her positive gen og stof i os, som vi også har brug for. Så vi skal passe på, at det ikke bliver en flugt, men vi skal også nyde det, vi kan. Og vi har jo virkelig mange muligheder inden for hjemmets fire vægge, når vi begynder at kigge på det på den måde. Og man ved jo en masse om, at når et menneske mister håbet, at det er noget af det farligste, der overhovedet kan eksistere inde i psykologien, det er, når man ikke har håbet længere. Så derfor, og det er jo det Syverstationen minder os om, at der er håb, der er... Jamen, håb, det er et fedt ord. Altså. Ja. Så er der selvfølgelig humor som en løftestang til også nogle gange at komme igennem, når det er dødssygt. Og så er der selvfølgelig slagsiden af humor, det er hvis humor bliver ansvarsfraskrivende, eller humor bliver for ikke at holde ud og være i det. Vi snakkede jo om nede på station 4, det med at turde blive i det. Der skal vi selvfølgelig passe på, at station 7 ikke bliver, at den flygter fra virkeligheden. Men derfor er der jo stadigvæk masser af grine af, og man kan jo bare, altså det er et lege. Der er også tid til leg nu. Ja, der er absolut tid til leg. Der er også tid til at lægge måske andre planer. Jeg tror, mange af os tænker, at den her sommerferie bliver nok ikke, som vi havde troet. Den skal planlægges på en anden måde. Hvad er det så for nogle planer, vi kan lege med? Og syverdelen i os kan godt gå på opdagelse, på tankeplan omkring, hvad kunne vi ellers finde på? Hvad kunne være rart og sjovt for os alle sammen? Hvordan kunne vi gøre livet nemt for os selv i den tid, hvor det er tyngende og besværligt. Så noget med at lægge planer ud i fremtiden og på den optimistiske bane. Hvordan skal jeg så komme tilbage på mit arbejde på en ny måde? Måske skal jeg vælge at se det gode og positive i de der kollegaer, som har været møgirriterende i virkeligheden. Og sådan, ja,
Så det er noget med at ændre sin indstilling til... Ja, der er sådan et paradigmeskift, ikke? At se verden igennem nogle mere mulighedsorienterede briller, uden at det bliver en flugt. Der må også være masser af jer derude, som har børn hjemme i øjeblikket. Det med at lege med dem, altså som vi i den dagligdag nogle gange ikke har så meget tid til, fordi der skal også handles, der skal også laves mad, man kommer fra arbejde, man er måske lidt træt. Det der med, at der rent faktisk nu er tiden til at have det skægt med ungerne. Altså simpelthen bare have det skægt. Noget af det, som kunne være sjovt at lege med derhjemme, kunne måske være de her gamle Kims-lege, hvor man bruger sanserne, fordi et af syverens kan man sige, redskaber omkring det at være i nuet, det er gennem sanserne. Så at lave duftleje, bind for øjnene, krydderier i små krukker, hvad dufter du her? Hvad kaldte du dem? Kimsleje? Kimsleje, ja, det hed det, da jeg var spejder i hvert fald. Det er en gammel historie. Ja, det er en meget gammel historie. Kimsleje. Kimsleje er også lægge ting frem på et bord, et klæde henover. Prøv at huske, hvad det er. Det er en huskeleje. Mærkeleje. Hvad er det, der ligger nede i kassen? En kasse med et klæde henover, ting og sager nede i kassen. Det har vi set i de der, hvor de putter edderkopper, de behøver det så ikke at være, eller regnorm. Men hvad er det, vi bruger sanserne? Ja. Sansapparatet, hvad er det for nogle lyde, vi hører? Det kan jo også være sådan noget som at tage på eventyr. Ja. Altså hvis vi ikke kommer ud på den anden side af jordkloden og holde sommerferie, hvordan kan vi så gøre Danmark til det nye eventyr? Altså se hovedstaden på en ny måde, forudsat at vi må gå ud. Men hvis ikke vi må gå ud, gå i skoven og lede efter nye ting, se ting, du ikke har set, tage steder hen, du ikke har været før. Og ikke mindst, fordi det her handler jo ikke kun om at komme ud og opleve, det handler jo ikke kun om at lade sig underholde og inspirere og få ny input. Det her handler lige så meget om at mærke efter, når vi så kommer hjem, eller når legen er slut, hvordan var det her nærende for mig i min sjæl? Og jeg behøver ikke få kipslege eller skovture eller nye oplevelser hver dag. Det her var helt fint. Ja, så når vi smager på noget, hvad end det hedder leg eller anden nydelse, at vi virkelig bliver i den nydelse eller smag eller stemning eller fornemmelse, det sætter os i. Uden at så sige, det var det, videre til noget næste. Ja. Og det her med at slutte vores dage i øjeblikket med sådan et lidt taknemmelighedsdagbog. Hvad har været det skæggeste, eller det mest berigende, eller det mest fyldestgørende, eller det har bare været fedt i dag. Ja. Og så kan det godt være, at i dag har det silet ned, men til gengæld så har jeg fået læst en super spændende bog, eller jeg har dem, jeg elsker omkring mig, jeg fik lavet det træning, jeg havde lovet mig. Altså det der med at minde sig om, hvor er der egentlig mange ting at glæde sig over. Yeah. Du kan i hvert fald glæde dig til de reflekterende spørgsmål, der kommer til type 7 lidt senere. Så prøv med det. Og jeg vil endda sige lige præcis, der hvor vi er nået til nu, at måske ved at blive lige før det er ved at være en rutine for dig at sætte dig ned og skrive svarene på de her spørgsmål, eller reflektere over de her spørgsmål. Lige nu kan der være en træthed i det, eller en lyst til, skal jeg nu kigge på de spørgsmål? Og virkelig prøve lige at holde dig fast lidt længere i det. For det er lige præcis det, syveren kalder på, det er at blive lidt længere i det, og ikke fare videre til, hvornår kommer vi til den næste station. Den næste station, vi kommer til, er station 8. Ja. Stay tuned. Yes.